Den hadith, du nævnte, fremhæver følelsesmæssig intelligens, selvkontrol og den sande betydning af styrke, hvilket er meget relevant i dagens verden. I en verden, hvor konflikter, både personlige og samfundsmæssige, ofte opstår på grund af manglende selvkontrol og forståelse, giver denne hadith værdifulde indsigter. Ifølge denne hadith handler ægte styrke ikke om at overmande andre med vrede eller skade dem, men derimod om at have evnen til at kontrollere ens egne følelser, især når man er vred. Hvis du kan holde din vrede i skak, er det sand styrke. I lyset af denne hadith bør din styrke gøre dig i stand til at håndtere dine følelser dygtigt, især når du er vred. Evnen til at kontrollere dig selv, når vrede opstår, er den virkelige styrke. Eksperter har udført forskning på dette aspekt ved hjælp af forskellige metoder, herunder interviews med fanger, psykologiske undersøgelser og statistisk analyse af kriminalrapporter. Nogle undersøgelser antyder, at mange voldshandlinger ikke er planlagt på forhånd, men sker under intense følelsesmæssige øjeblikke, hvor selvkontrollen er lav. På samme måde gælder mange samfundsmæssige problemer, såsom vold i nære relationer eller politiske konflikter, også principperne i denne hadith. På steder, hvor folk handler uansvarligt på grund af vrede og ukontrollerede følelser, kan anvendelse af principperne i denne hadith bidrage til at forebygge mange problemer både for enkeltpersoner og samfund.